Joachim Mattsson, hvad er din oplevelse af kampen her mod Viborg? Jamen, hvad kan man sige, det er to forskellige halvleje. Første halvleje rammer vi ikke rigtig noget, og så kommer vi faktisk rigtig, rigtig godt igen i anden halvleje. Præsterer rigtig fint, synes jeg, i anden halvleje. Kom kort. Hvad snakker I om i pausen? Vi snakker lidt, vi skal slippe den der hambremse, som ligger lidt i vores spil og siger, at vi er bagud i 2-0, og vi skal vinde den her kamp. Så slipper vi bremsen, og så spiller vi fedt på pausen. Men hvorfor er det ligesom, det ikke er alvor for spilleren i første halvleje? Fordi de er jo helt væk. Ja, det du siger helt væk, men det er måske ikke det udtryk, men det er i hvert fald ikke, det er ikke godt med i hvert fald. Hvorfor det kan jeg ikke svare på umiddelbart, men det er i hvert fald ikke der, det skulle være, når vi starter kampen. Hvad skal I hjem og arbejde videre med her i løbet af den næste uge? Jamen, jeg synes, vi har en rigtig god anden halvleje at tage med hjem af, og det er den, det vi tager med hjem af. Kan vi så starte de næste par kampe, sådan, så vi starter anden halvleje, så synes jeg, det er fornuftigt. Mads Finger, hvis jeg har sagt til dig inden kampen, lige vil spille 2-2 med Viborg, hvad har du så sagt? Så havde jeg ikke troet dig første omgang, men altså, det var nu engang resultatet, og det kan vi dog trods alt være tilfreds med, taget i betragtning af den første leg, vi spiller. Så. Men som du siger indirekte, I godt forklarer over det her, det er jo en svær kamp. Hvorfor har man så den indstilling i første halvleg? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg ved ikke helt, hvad der går galt. Vi får ikke spillet det spil, som vi gerne vil. Vi holder ikke fat i bolden, som vi gerne vil, og de får masser af plads, og det resulterer så i 2 scoringer. Sådan gik det. Hvad snakker I om i pausen? Ja, vi snakker om, at vi skal længere frem på banen. Vi skal ikke lade os trykke så meget tilbage. Og så skifter vi også til 2 angriber, som gør det lidt lettere for os. Og får smidt nogle bolde i boksen, og så er der lidt flere derinde, så vi kan score. Men man kan også se det der med at løsne håndbremsen og så bare køre det ud af. Det giver altså nogle flere chancer. Kunne vi måske forvente at komme til at se mere af det for Randers FC i fremtiden? Ja, vi skal da gøre vores bedste. Det er også noget, jeg tror, vi internt håber, vi kan gøre lidt bedre. Og komme lidt mere derud af. Og ikke spille så, skal man sige, krampet, kan man vist kalde det. Vi skal bare fremad. Det lykkes så godt i anden halvleg, så kan vi se, at det kan bruge det. Prins Sørensen 2-2, og det positive, vi kan tage med herfra, det er vel anden halvleg? Ja, det kan vi vist hurtigt blive enige om. Vi må sige, at vi haltede lidt. Vi kom ikke rigtig på den. Vi havde et utal af fejlafleveringer, hvor vi plejer at være noget bedre med bolden. Jamen, så smider vi den væk gang på gang i vores opbyggende spil, og får ikke rigtig truet dybden, som vi gerne vil, og så overlader vi måske lidt for meget initiativ til dem. Så det må vi sige, det var ikke godkendt, men anden halvleg må vi så trods alt tage det positivt med at sige, okay, vi lavede lidt om i vores system, vi lavede dem under pres, vi fik en del dybdeløb og stak dem lidt ud, og det gav så også, at vi kom til en del indlæg, i og med at vi også blev bedre med bolden. Men det må have rystet jer lidt, at det som Randers FC de er rigtig gode til, det er at forsvare sig, og så får man 2 mål imod sig i første halvleg. Hvad tænkte I i pausen? Jamen, alt er muligt i fodbold. Det er før et hændet, og jeg synes et eller andet sted, at vi troede på det. Og det synes jeg egentlig også, alle halvleg, hvad kan man sige, til gengave. Men som sagt, så kan vi selvfølgelig ikke være tilfreds med første halvleg. Det må vi tage med ind i hovedet til næste kamp og sige, okay, så må vi arbejde ud af det. Vi må sætte tættere i markeringerne, og så måske stå lidt mere fast i situationen. Super.